Last one, and then we find the winner. Glimmer. Ja. Vi har begge fået en glimmer. Er den her en glimmer? Jo. Line, jeg har fået en guardpack. Jeg har fået en fucking guardpack. What? Kom så. Okay. Helt op. Skal jeg facetime Julius eller sådan noget? Okay, her kører vi. Let's go! Let's fucking go! What? Det er fucking vildt det her. Bare sige, det her kort lige her, det er 7.000 kroner værd. What? Er det ikke vildt? Og der var lige en Eevee Master Ball også.